Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en episode inden for Tawny. Vi øhm, ja der er sket rigtig rigtig meget siden sidst Og jeg vil gerne fortælle om det som der er sket Fordi at øhm, ja lad mig sige det sådan her Heltanden han har jo Okay, Heldan han har vores town, og øh, han har livestreamet et par gange fra, og han bor lige heroppe, og ja, mig og Dus, vi har siddet inde på hans livestream et par gange nu, og det har været super hyggeligt at spille derinde, og sådan, ja, yeah, og så har vi egentlig bare siddet og til herinde på den her server her, og der er rigtig, rigtig mange af dem, som kigger med på Heldes livestream, som også har joined townen, så det er jo super fedt. Lige nu er vi oppe på 134 medlemmer. Det er Sindssygt, så mange vi er blevet Og øh, ja Det må jeg sige, det, det er sindssygt Og vi har fået lavet rigtig rigtig meget stier, der er blevet lavet Og ja Som I kan se, så er der også en rigtig rigtig masse spillere på lige nu Så altså, det er super fedt, men øh, Helte han bor i hvert fald herinde Øhm og hvis I kommer ind på serveren, og I undrer jer over, hvorfor man ikke kan gå ind i hans hus, det er simpelthen fordi, at øh, Freak, som er ejeren af serveren, han har sat sådan et border på, der går rundt om hans hus. Så øh, sådan, at så man ikke kan komme ind, når han livestreamer, sådan, sådan så han rent faktisk skal bygge i fred. Og sådan. Så, øh, så det har de sat på til ham. Øhm, men ja, ellers så, så har vi bygget masser af stier, der er masser af personer, som er flyttet ind her. Og øh, jeg går egentlig bare og holder øje med på de her plots her, og sætter nogen til salg, og... Ja, så på spørgsmål, I kan se, der er måske nogen her, hvis man går lidt op. Det er Judex, der er ikke City. Øh, må jeg join din by? Der, jeg får rigtig, rigtig mange spørgsmål med, må jeg join din by og sådan noget. Og jeg kan altså, hvis der er nogen, der sådan bliver ignoreret eller sådan noget, så er det altså ikke fordi, at jeg ignorerer med vilje. Det er simpelthen fordi, at der er så mange, der spørger konstant. Øh, og det, det, bliver det sådan bare værre, når, øh, når der er nogen, der streamer eller sådan noget, fordi så kommer der endnu flere ind. Og så har jeg endnu mere travlt, så øh, det er derfor, at jeg har dus og... Helte til at hjælpe mig. Øh, helte han hjælper dog ikke så meget når han streamer, men det er også klart. Men øh, ja, sådan er det. Men øh, vi løber lige rundt her for lige at kigge på folks bygninger. Øh, som I kan se, så har vi rigtig, rigtig mange huse og vi har nogle lange og smukke og flotte stier som øh, som dus faktisk har lavet og som jeg skal have lavet videre på. Og hvis I kommer ind på sommeren og i under, over, hey, hvor kan jeg købe et hus? På den her sti, hvor jeg løber rundt nu, der er sindssygt mange plots til salg. Som I kan se her, der er tomt hele vejen her. Så der, der er egentlig bare til salg med, med byggeting. Øhm, eller ikke byggeting. Plots hedder det. Øhm, og ja, det er, det er egentlig sådan, den ser ud. Og jeg tænkte lidt, at i den her episode, der vil jeg gå i gang med øh, et projekt sammen med DUS. Øhm, projektet det er, at vi skal have lavet. I kan se, Holstammens hus er flyttet, og det er simpelthen fordi, at han... Øh, jeg ved ikke, om I har set Holstammens hus, men han, bygde, han byggede i hvert fald noget her. Og øh, han var gået i gang med et hus, og det har vi altså fjernet, fordi han har ikke været på i sådan en uges tid nu. Øh, så derfor så har vi fjernet hans hus Fordi vi skal bruge hans plot til, øh, til noget hvis han, hvis han, alligevel ikke bruger det Så derfor så skal vi have lavet en sti Der går hele vejen igennem her Over og rammer den her sti øh, så ja, den rammer der. Og så her, der er en masse frit område. Og der har vi egentlig tænkt os at lave en PvP-arena. Sådan så, at folk fra byen, de kan slå hinanden, og de kan tage hinandens ting. Men selvfølgelig kun, hvis de løber ind i arenaen. Så det er det, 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 vi har tænkt os at bygge. Det er i hvert fald et projekt. Og så skal der også være en shop her, men det, det er også et andet projekt, som vi skal have lavet. Men i hvert fald, det er i hvert fald et, et, projekt, som vi, skal, som vi skal have iværksat mig og dus. Øhm ja, jeg ved ikke, hvor langt det så, som vi havde bygget i sidste episode. Men vi havde i hvert fald bygget omkring. Hvad er det? Jeg tror, det er omkring til det her hjørne eller sådan noget. Og øh, ja, vi er altså kommet rimelig langt ud over det her. Der står der. Det er jo ikke dum at fikse resten af stien. Som I kan se, så har du lavet det her. Jeg tror i hvert fald, det er Deus. Og øh, så vil han have mig til at lave resten af stien om til det. Øh, og så har jeg svaret. nej, Og så har han svaret. Åh. Oh. Og der kommer Månen. Nej. Men i hvert fald, så øhm, Ja, så går stien videre her. Og oh, der løber en bag mig. Åh, hm. oh, han har faktisk lavet lidt her. Og oh, det er bare det der lille sted. Jeg troede, det var hele vejen herned, at der ikke var lavet af stien. Uh, men der er en mærkelig ting i det her plot. Og det er, at man ikke kan se sig selv lige meget, hvordan man gør. Hvis jeg løber herud, så kan jeg godt se mig selv. Uh -huh. Men lige så snart jeg løber herind, så kan jeg ikke se mig selv. Og når jeg kommer ud af plottet igen, så burde jeg godt. Ja, der. Nå, så det er to plots. Men i hvert fald, man kan ikke se sig selv, hvilket er lidt sært. Og øh, man kan heller ikke se andre spillere. Øh, så ja, jeg tror bare, det er en lille bok. Men øh, vi har i hvert fald både, vi har fået bygget rigtig meget heroppe af. Øh, også med stier. Og der er en, der havde lavet et hus her. Øh, og det er noget, jeg lige vil fortælle. Der er en, der har lavet et hus her. Og han har fået beacon, og han har sat shop op, og alt muligt. Øh, og en farm med der og sådan noget. Han havde fået lavet sådan nogle basic, basic ting, og, og så lidt overpaget ting her. Problemet er, som I kan se nede i chatten, der står projektplot. Øh, og det er noget, vi har sat den til. Det er fordi, han havde nemlig købt det her plot her, og så havde han bygget på det, og øh, så havde han glemt at betale. Og det er jo ikke så godt Fordi at øh, så mister man sit plot Så derfor så havde vi sat det til at, øh, at man ikke kunne købe det Man kunne ikke gøre noget ved det Sådan så havde vi egentlig bare ventede på at han ville komme ind på serveren igen Og sige øh, Hey jeg vil have mit beacon tilbage sådan noget. Øhm. Men han er ikke kommet ind på serveren igen Så mig og vi står i det dilemma Om vi skulle tage hans beacon øh, og så bruge den til, til byens, altså til, til hele byen, sådan så at hele byen får gavn af den, øhm. Og så rive hans hus ned, og så ja. Så egentlig øh, fjerne det her hus, og så sælge det her plot til salg igen. Eller om vi skulle vente endnu mere til, at. Øh, til, at han måske vil komme tilbage på serveren. Jeg ved det ikke. Det er det dilemma, vi står i. Øhm, så I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvad I synes, vi skal gøre ved det. Øhm, så ja. Men øh, så har vi altså også fået lavet lidt længere af den her sti, vi har fundet et bjerg, og det gad vi ikke rigtig at rive ned, så vi har egentlig bare lavet sådan en sti herinde. Det går nok ikke så pænt endnu, men øh, ja, det skal nok blive flot. Og så, at, så er der plads til flere bygninger derude, men det er i hvert fald ikke lige det, det, vi har brug for lige nu, fordi vi har masser af plads til salg derovre. Var der en, der skrev noget? Yes, det var der. Alex the Gamer 2002 skriver, Jules, hvordan kører man en grund? Så skriver jeg, skriv plot claim på en ledig grund sådan der, det er i hvert fald sådan man gør øhm så ja, der er en der har prøvet at lave en mobgrinder hm men ja, øhm. jeg ved også, der er også nogle andre sådan, jeg tror der er nogle stykker inden for matrix med inde og øhm holdstrap han var også på, men han er ikke rigtig så aktiv og vi har fjernet ham som assistent fordi at han ikke rigtig han er ikke rigtig, øh, hvad kan man sige, han gør ikke rigtig noget med det rang. altså han har ikke sådan brug for at have det rang, fordi at han, han er jo ikke herinde så tit, så derfor så, så har han ikke rigtig så meget at bruge den til, i og med at han ikke holder orden. Så, så det har vi fjernet. Men øh, ja, nu vil jeg ikke snakke mere om, hvad der er sket, for det har I vist fået et overblik over nu. Øh, eller jo, der er faktisk lige en sidste ting, jeg vil vise op ved mit eget hus. Det her oppe. Inden vi går i gang med det her pvp område projekt Og det er at mit hus Der har fået lavet sådan en hemmelig nedgang Til øh, til det her sted her så, så det er jo super fedt Og øh, vi har også fået lavet loft øhm, Så ja den er ikke så hemmelig mere øh, fordi nu har jeg vist den på en video Og det vil vise jeg også i sidste episode Så den er ikke så hemmelig mere Men, men ja ingen andre end mig og du Skal komme herned Eller jeg tror faktisk også det han kan komme herned Men ja øh, det, det, gør ikke noget. Vent lidt, hvor mange er der egentlig? Der er Dus, der brugte vind, der er Gregersen, Heldand og Hero. Øhm, og hvis I undrer over, hvem brugte vind er og Gregersen, så, øh, så er det to for min klasse. Øh, og det er Dus for den sags skyld også. Men øh, det er i hvert fald to for min klasse, så, så ja. Men jeg ved ikke helt, de laver heller ikke så meget herinde, men de bor her bare også. Øh, og så er det også assistent. Øh, og her der bor Gregersen. Og vi har reserveret et plot til... Brugte binde. <laughs> det er lidt sært navn, men yes, det, det, er hvad han har valgt at hedde. Det må, det må, vi give ham... Det, I don't know. Det må han selv om. Lad os komme i gang med det her projekt. Okay, alle vi, er, øh, vi er tilbage, og vi skal til at iværksætte det her projekt her, som, øh, som jeg har øh, planlagt. Og oh, Hej, Dus. Hej. hvad så? Er du øh, er du frisk på det her projekt her? Jamen det er jeg sgu. Yes, så øh, Wow, der er folk der giver mig ting her. Nå, så øh, lad os komme herover, fordi at øh, det vi skal have lavet, det er en PVP arena. Og du skal du fortælle lidt af hvad, hvordan vi har tænkt os at lave det her. Ja, vi har de her 3x3 plots, som er rimelig meget. Ja. <laughs> og så ja. har vi tænkt os at grave lidt ned, sådan så at man kommer ind af en port og så hopper man ned i pvp arenaen, og så kæmper man dernede, og hvis man skal væk, så skal man tp væk. Så yes. er det er sådan lidt svært at komme væk. Lige præcis. Så øh, det er det, vi skal have, have, kommet i gang med her, og som I kan se, så er der nogle, nogle personer, som hopper rundt her. Øh, ja. ja. Sådan er det, når man, arh. når man bor i, en by med 150 medlemmer. Arh, øh, Nej, er det, ej, nu synes jeg ikke, du skal lyve. Det er ja, 145. Ja, 145. Men ja. ja. 145. Øhm, men ja, lad os, lad os komme i gang med det her projekt her. Det, det er noget, jeg har glædet mig til, så wow, nu får jeg Nå, Men øhm, ja, lad os komme i gang. Ja, uh -huh. yeah, vi er kommet lidt videre med det her projekt her, og vi har fået udryddet en masse her, som I kan se. Øhm, vi har fået grædet, hvad er det, fire bloks eller sådan noget? Ja, yeah, nogle steder fire, nogle steder tre. Ja, vi har vi har gravet lidt ned i hvert fald, sådan så at når man kommer ind af indgangen, så falder man ned, sådan så man ikke kan komme op igen. Øh, sådan så at man bliver nødt til at teleportere ud, eller dø. Øh, så, så det er sådan vi, vi bygger vores PvP arena. Øh, og så har vi tænkt os, øh, som I kan se at jeg har i min inventory, der har jeg nogle iron bars, så vi har tænkt os at lave sådan et hegn ud over. For eksempel herovre, der kan man nemlig godt sådan kravle op, eller løbe ud, så der har vi tænkt os at lave øh, iron bars, sådan så at man ikke kan komme op. Øh, og ja, så skal vi egentlig til sådan at dekorere det her. Øh, og hvordan har vi planlagt det, dus? Ja, det har vi jo lige godt ikke. Nej, vi har ikke planlagt det som sådan, men øh, hvordan, øh, har, hvordan har vi tænkt os altså at bygge det her? Det ved jeg ikke. Altså, vi havde jo nogle forskellige tanker om, at der skulle være noget noget. men altså. Jeg ved ikke ja. lige, hvordan vi ellers skulle gøre det. Nej, øhm. Altså, det er rigtigt nok, vi har ikke sådan planlagt det så meget igen. Vi har tænkt os sådan bare at bygge, mens, altså sådan, sådan i... Hendervejen. Ja, præcis. Hendervejen. Øhm, og så tager vi det egentlig bare, som det kommer, og ser, om der mangler noget sådan hist, hist og pist. Altså, bliver det til en pvp arena Puff. Bare sådan, puff. Ja, bare sådan, puff. Så, så ja. Vi må, vi må hellere komme lidt videre med det her projekt. Og så, øh, og så vender vi tilbage, når vi er... Øh, når vi har en ny opdatering eller noget, som vi vil fortælle Så, eh, uh, Okay, så vi har fået lavet lidt mere her på den her PvP arena Og, ja uh, yeah, Dus, hvad, hvad har vi gjort af fremskridt Sådan set Jamen, altså, vi har jo Fået gravet det hele, og vi har fået sat Ja, hegn op Og vi yes. har fået lavet den her fine indgang Til vores PvP arena Nu skal vi lige prøve at se den Yes, den altså vi har lavet den sådan, at, øh, at man falder ned i et hul Og lige her indover, over, der er der så pvp Så lige sådan at man går ind over den her blok, så man, altså man kan godt sådan crouche ud på kanten Og så er der pvp, så man kan egentlig faktisk lige godt skubbe hinanden ned øhm, men det er vel fint nok Lige nu så er der ikke pvp, så vi kan egentlig godt hoppe ned Og jeg tager lige armor på igen øhm, og ja yeah, sådan her ser det ud Og vi har lavet sådan noget hegn rundt om, og så har vi tænkt os altså at lave et tag ovenpå Um, der er nogle steder hvor man godt kan hoppe op på taget Og så pvp oppe på taget Så det skal vi lige have fundet ud af Hvordan vi vil gør det Fordi at man kan nemlig Altså der er plots her lige ved siden af Det vil sige at dem som ejer det her plot De kan måske bygge et tårn op Og så hoppe over på taget uh, Og så stå deroppe og campe på en eller anden måde I don't know um, Men ja det er i hvert fald noget vi lige skal have fundet ud af Hvordan vi hvordan vi håndterer det Så ja uh, yeah. Hvad er næste step du's Ja, så skal vi have lavet det der tag der Med yes. et eller andet ovenpå Eventuelt lava Så mm -hmm. de dør hvis de kommer op. Og så skal vi have lavet biomes og andet pvp noget heroppe Yes, så. Så, så det er det der plan. planen Jeg tænker at vi skal til at begynde på det tag der Ja, for det skal vi i hvert fald have lavet. Ja, så øh, det er i hvert fald næste step Og så øh, så øh, vender vi tilbage når, når vi er nået lidt længere Skal vi sige ja. det? Ja yeah. Det gør vi Upp, upp. Ja. Upp, upp. Okay, så... Ja... Øh, yeah. vi, øh, vi er kommet lidt videre. Åh. Oh, jeg vidste ikke engang, at var inde. Hej, du <laughs> Men øh, vi er i hvert fald kommet lidt videre. Og... Ja, yeah, jeg tænker lidt, at vi afslutter episoden nu. Fordi at... Øh, vi er nået ret langt ind i episoden. Vi... Øh, vi er dog ikke blevet færdige med projektet. Men... Ja... Yeah. Altså det er sådan, jeg vil rigtig gerne have den her video ud til jer, jeg vil ikke have at den bliver alt for lang, og plus at det også øh, blev lidt sent i går aftes, så ja, vi blev ikke rigtig færdige med den i går aftes, og jeg har ikke rigtig lyst til sådan at bruge flere dage på at lave den her video, fordi vi ikke er blevet færdige med projektet. Så derfor så, <laughs> står vi kigger op i luften, derfor så afslutter jeg episoden, øhm, så jeg vil rigtig gerne sige tak fordi at I alle sammen har set med, og så håber jeg bare at vi ses i min næste Video! Um, der er også en anden ting, jeg lige hurtigt vil fortælle. Det er, at uh, jeg har desværre ikke så meget tid igen til, uh, til at lave videoer, fordi at jeg, jeg går i 9. klasse. Jeg er en travl dreng her i den her, om, uh, på, i den her tid på året. For der er nemlig uh, prøver og det hele. Så, uh, så der er rigtig, rigtig mange ting, der skal læses op på, og der er mange ting, der skal laves og sådan. Så, så det er ikke altid, at jeg lige har så meget tid til at sidde foran computeren. Og, øhm, og når jeg endelig sidder foran computeren, så er det ikke altid lige, at jeg føler for at optage. Så, så ja, jeg håber, at I, I kan følge mig i det. Og jeg håber, at I stadig vil følge med på kanalen. Fordi selvfølgelig kommer der stadig video op. Jeg stopper jo ikke på YouTube. Selvfølgelig gør jeg da ikke det. Selvfølgelig gør jeg da ikke det. Men, øh, men i hvert fald, øh, jeg må hellere afslutte den her episode ved at sige tusind tak, fordi at I har set med. Og tusind tak til DUS for at have været med. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Kan jeg have det godt, til vi ses igen. Hej hej.